TV-avisen, god aften. I dag skal vi snakke om vandmiljølovgivning, og med mig i studiet har jeg vandmiljøekspert Johanne Kirkebæk. Ja, god aften. I dag skal vi snakke om baggrunden for oprettelsen af det første danske miljøministerium. Og det var faktisk en enkelt sag, der var skyld i oprettelsen af det her ministerium. Ja, kan du fortælle lidt om sagen, der var skyld i det her ministerium? Sagen var, at der kom en stor undersøgelse af, hvordan spildevand blev håndteret i Danmark. Den kom i 1971. Okay. Og det var rystende resultater. Rapporten viste, at kun, en femtedel af spildevandet blev håndteret korrekt, og over halvdelen... Kun en femtedel? Ja, det er rigtigt, og halvdelen blev slet ikke renset, før det blev smidt ud i søer. Ja. Rapporten var en stor folkelig opsigt, og derfor blev oprettet man et miljøministerium. Det hed dengang Ministerium for Forureningsbekæmpelse. Ja. Og det var de konservative og socialdemokraterne, der stemte den første miljølov hjem i 1973. Og hvad gik den lov ud på? Jamen, det var sådan en rammelov. Det var sådan, det var ikke sådan konkrete krav og sådan noget. Det var noget med, at kommunerne, det var op til kommunerne selv at bestemme opfordringer. Ja, den var ikke så konkret, og den blev ikke rigtig overholdt. Men den første miljøminister herhjemme, det var Jens Kampmann fra Socialdemokraterne. Ham kan vi takke. Tak, Jens. Og vi siger tak til Johanne Kirkebæk for dette saftige interview, og vi kan videre til dig, Ulla Fugl. Ja, frostvand har været rigtig godt. Dejligt rent vand. Mit navn er Ulla Fugl, og jeg står her med Danmarks miljøminister. Og du skal fortælle os lidt om vandmiljøplaner. Hvornår var det lige den første vandmiljøplan? Vi klipper det ud fortsat. Hvornår var det lige den første vandmiljøplan, der blev lavet? Det blev den i 1987, hvor ligesom for at beskytte grundvandet og nitrat. Grundvandet for nitrat nedsivning. Og vådområderne for udvaskning. Så man kan sige, at det vigtigste formål, det var ligesom at mindske forureningen med kvælstof og fosforforbindelser med natur. Spændende. Ja. Og man kan sige, det var den første vandmiljøplan. Så kom den anden i 1998, hvor formålet ligesom var at reducere det her NO3-udslip og pesticidforbrug. Hvor man ligesom brugte midler som blandt andet våde, enge og skovrensning og sådan noget. Og så kom den tredje og sidste vandmiljøplan i 2004, hvor det ligesom handler om at halvere PO4-udslippet, reducere lugtgener og forskning i miljø, ligesom også. Og der brugte man ligesom en afgift på fosfor i foder og beskyttelse. Så. Okay, tak for det. Tilbage til studiet. Det ser lækkert ud, Ulla Fugl. Tak for det indslag, og vi går videre her til studiet, hvor jeg har besøg af civile vandekspert Palmebjørn, som fortæller os lidt, hvordan det er gået med at overholde disse miljølove. Ja, velkommen til dig. Hvad siger du, Palmebjørn? Hvordan er det gået de seneste 30 år med de her miljøoverholdelser? Det er faktisk ikke gået helt efter planen. Nej. Det var først i 1986, at der kom en landsdækkende miljøplan sådan for hele landet. Men det gik så først 10 år før, at kommuner og amter de levede op til kravene. Okay. Men endnu den dag i dag, der er landbruget, de lever stadig ikke op til kravene. Så var det så også den sørgelige sag i 97, hvor Mariager Fjord den blev erklæret for biologisk død. Og det skyldtes så iltmangel, som dræbte fjorden, hvis man kan sige det. Altså, ja. Så det var et problematisk område? Det var super problematisk. Okay, ja. Og det skyldtes landbrugets store forbrug af kunstgødning og diverse andre ting. Pesticider og sådan noget? Præcis. Ja. Tak til dig, Palmebjørn. Selv tak.
Og nu videre til vejret.